Sådan der. Jeg troede så det der med så for at den blev 1 time virkede, men det gjorde det så ikke. Så vi er tilbage igen her. Spiser en kartoffel. Bare kartoffel. Men først så skal vi jo hen. Jeg vil have min flotte emerald. Vi har så tænkt os. Det var lidt dumt sted. Jeg ved, hvis jeg bliver så en heks. Hvis jeg bliver så tænkende på jern, så gå væk. Hvis jeg bliver så stinkende på jern, så laver jeg en tunnel derned. Smart, altså. Jamen først her. Så skal vi lige hen og lukke nogle villagers inde. Fuck, han er dyr, ham gider jeg sgu ikke handle med. Jeg går lidt ind, de har bare sådan en sheep farm. Så vandene er. Han er sgu da lige styr. Hvor var ham den billige henne? Sådan nogle for nye ting. Okay. Kan ikke... Kom nu. Kan du ikke komme op? Ja, vi skal sådan set bare bruge en god chat. Landsbyboer inde. Er der ikke sådan nogle prisons? Hvis vi kan få lukket ind. Vi skal jo bare... Jeg river lige deres farm ned. Sådan nogenlunde. Don't get out. Vi har 3 blacksmiths herinde. Shit. Fuck det. Okay, vi har også en af dem her. Hvad? Nå. Så har vi lige... Nu har vi også ham her. Praktisk. Okay. Vigtigt med lys. Det skal vi lige huske, jeg vil se ikke miste dem. Skal tjekke om det kunne være godt, hvis der var kommet. Nå. Så jeg skal lige tilbage. Jeg kan ikke huske, om vi havde den billige blacksmith derinde. Kan villagers kravle op ad stiger? Og hvis de kan det, så kunne jeg bare lave stiger nu.
Nej, den minder mig lige om en ting her. Ja, det gør det jo ikke, men ja. Mit træ vokser. Jeg skal lige pause videoen, så jeg kan skrive koordinater ned til mit hjem. Så vi pauser lige videoen her, så kan I kigge på den. Nå. Jeg er lige indset, at jeg skal til afsted, så vi kan lige gå ind i mit hyggelige hus her. Så lægger alt mit stof i kisten. Stå og glo på min flotte emerald. Sådan lige nu. Men ja, vi ses vel i morgen. Hej hej.